Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen noget solo. Det er lang tid siden. Det var sådan, at jeg havde to daily challenges, som begge havde noget med solo at gøre. Så dem tænkte jeg, dem kunne jeg lige klare, for jeg var i tier 99, fordi jeg havde købt et tier. Det havde jeg lige lyst til, for jeg gad ikke vente 2 dage ekstra med at komme i tier 100. Så jeg klarede de her daily challenges, og så får jeg så det her fine, fine skin. Det er egentlig bare det, videoen går ud på. Bare lige en advarsel, inden videoen går i gang. Jeg er en bot, så jeg har det med at choke, og det gør jeg også par gange i den her video. Så ved I det. Jeg rammer ikke så ud fra min shotgun lige for tiden. Men sådan er det nogle gange. Enjoy the video. Inden I skal enjoy the video, så brug lige koden KØNI i itemshoppen, så kan I købe... Jeg ved ikke lige, hvad det her skin, det skal jeg forestille. Det er virkelig mærkeligt. Nå, ja ja. Så er det også fint nok, at der kommer nogle skin, som jeg ikke har lyst til at købe, så bruger jeg ikke så mange V-Bucks. Men hvis jeg har lyst til at købe det, så brug koden KØNI, så er I dejlige. Og man kan bare se det lys dernede for runen. Jeg ved ikke, om man kan markere det. Der et eller andet sted. Der er jeg. Ja, nej, markeren igen. Der er sådan noget lys. Og det er lidt med, at ligesom det der jord, der var. Så hver gang man slår på det, så mister det liv. Eller mister ikke liv. Men også gør det, at det blev ramt en vis antal gange. Sådan fordelt på alle servere. Så rykker den sig. Og man går lidt ud fra det, når vi er på vej mod Loot Lake, hvilket også giver god mening, fordi det der er sket en masse. Ja, det må man ikke finde ud af det, om det ikke har noget med den næste sæson at gøre. Og der, her er den. Der er den. Ikke noget at kigge. Okay, der kan jeg kiste hernede, okay. Og det der ubrugelige hus, over mod nord må det være. Det er også, jeg har også fået en kælder, så det er faktisk ikke så ubrugeligt mere, tror jeg ikke. Nu har jeg lige set, om der er loot, men ja. Ui, 2 lille shotgun i det samme hus. Okay. Det er vel også fair nok. Og der er smadret der, okay. Found him! Oh shit. Jeg fandt ham! Du kan ikke samle det der. Hvor den er her? Er det under trappen? Det er under trappen, okay. Så kommer han hernede. Jeg ved, hvor mange chest spawns der så er hernede. Det ligner ikke meget. Jeg går ud fra, at jeg nok spawner noget herovre måske. Hvad er der herinde? Okay, det er jo en kæmpe kælder det her. What the fuck? What the fuck? Hvor mange chest spawns der hernede? Det er jo en rigtig stor kælder. Jo, der er en chest spawn her. Okay. Uff. Oj, okay. Jamen, jeg skal også bruge masser af shotguns i det spil her. Der var der en chest heroppe, og så kunne der være, hvad, 2 spawns. Okay. Og så lige kommer tilfældig gelænder der, okay. Ja. Vi smadrer nogle biler. Jeg ved, at borgen også tæller egentlig. Hey, vent, der er kommet en rune hernede. Det var noget med, den var der, så forsvandt den. Nå. Jeg skal også lige se, om dem her de tæller som 2. Eller vognen. Nå. Okay. Hvad laver han? Oh shit. Okay, kan du lade med det der? Mate. Jeg kan godt mærke, det er mit første game, det her. Jeg spiller virkelig ikke særlig godt. Nå. Det gør ham der så heller ikke. Det er ikke lige mig, om han fik mig alligevel. Dernå. Okay, det går bare i det. Okay, jeg rammer en her. Der var han. Jeg havde en gud. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. I don't know what I'm doing. Og en sidste. There we go. En deer. Hvad fanden satte den det der? Okay, jeg forstår ingenting nu. What? What the fuck har jeg gang i lige nu? Ej, altså hvad? Hvad fanden laver jeg? Okay. Han havde en bue.
Jeg tror ikke, han kan lide mig, ham der. Han regner med, at jeg skyder for nogle andre. Eller nogle andre, der skyder efter ham, hedder det. Jeg håber, han er redeployed. Har han. Bye-bye! Han er en løb. Og what? Hvad fanden har han lavet hele gamet? Shit. Nej, jeg rammer ingenting. Hvad laver jeg? Ej, det er dårligt. Han er chok også. Ej, jeg ved umiddelbart ikke lige, hvad jeg lavede der. Som sagt, første game. Shit. Det der første skud, det var det, jeg så. Jeg fik chok. Jeg tror ikke, jeg var så tæt på. Jeg rammer ingenting. Og det der, du også dårligt. Men det siger vi heller ikke. Holy, jeg er on fire. Man kan slet ikke se, at jeg kan spille i dag. Jeg har snart klaret en challenge mere. Mangler bare træer. Og daily challenges. Som også er en af de der ruin challenges. Og så et eller andet mere, hørte det var. Outlive opponents, der ved ikke, om jeg er klar endnu. Shit. Fuck. Hvad laver jeg? Hvad er det, jeg laver? Og det sidste tre. Bang. Thank you. What? Der er en væg der. Ja. Hvorfor han skal skyde mig igennem væggen hele tiden? Det er det, jeg siger. Prøv at lade være, tak. Jeg har flere mads, end du har det der. Oh my god. Hvor irriterende. Jeg er dårlig. Jeg ved ikke lige, hvad det var, han ville der. Muligbart. Man. Jeg kan ikke. Jeg hader at spille solo. Og lige sidder bare og wank og sætter en på hver sit bjerg der. En boks, det er virkelig kedeligt. Ved du godt, hvor du er? Shit. Hvordan fanden gik den af så hurtigt? Jeg hader det, jeg spiller endnu mere. Karabang! Nice! Var det den sidste? Nej, det var ikke den sidste. Jeg mangler stadig 1-50 mere, ikke? Hej! Jeg får den her. Hvor er den der? Kæmpe nice emote. Så har jeg lige fået sådan en fin backblink, der overhovedet ikke passer til det her skin. Så det kommer jeg ikke lige til at bruge lige nu. Thank you very much. Okay. Chill out. Hvordan er jeg ikke død? Hvordan rammer jeg så dårligt? Det der shock jog fra den her, det går, at det kunne være dejligt alligevel. Og der er runen. Den kigger vi da lige på, når vi er her. Det er der en her. Ja, værsgo. Hey. Vent lidt, for den ramte ham ikke. Hvordan ramte den ham ikke? What? Dommer. Den sad fast på ham, gør den ikke?
What? Kan jeg forvare på den der? Ej, det lignede godt nok, at den var lige på. Man kan vide, om der så ikke kommer nogen flere. Jeg mener lidt om det der med cuben, der også var. Hvor der også kom alle mulige runer. Det er lidt spændende, hvad der kommer til at ske. Vi skal snart finde ud af noget mere. Sorry. Oh fuck. Hvad laver jeg? Igen, jeg ved ikke altid, hvad det er, jeg har gang i. Det må jeg da gerne erkende. Ja. Oh my god. Hvorfor laver, rammer jeg ikke? Jeg er så dårlig. Jeg er så dårlig lige nu. Først killer han 10 HP. Oh my god. Nå. I det mindste. Kommer jeg i 10'er. 100. Da-da-da-dum. Og får det her fine, fine skin. Og nogle challenges. Dem er jeg lidt nysgerrig på. Nu tager jeg lige det ene her på. Hvor er hun henne? Ja. Jeg kan ikke lide hendes pose, hvis man kan sige sådan, hun står på i lobbyen. Det irriterer mig lidt. Nå. Hvor søren er det, jeg kigger challenges? Det her. Loot. Okay. 500 opponents, så får man den der. Den er meget nice, den kan jeg godt lide den her. Bliver hun ved, hun får nogle vinger. Hun bliver SWAT. Eller sort. SWAT på vestjysk. Og en eller anden emote, jeg er ikke så glad for. Og guld. Men kunne man ikke også få dem her i guld? Kan man få dem sammen med den der? I don't know. Nå, hvad skal vi have? Hun har på at tøje hende her. Jeg kan høre, hun passer meget godt sammen med den der... den der. Det er måske ikke tosset. Men det ser meget ondt ud, det her. Jeg er ikke blinket specielt, fordi det lyser sådan. Skinnet, det er sådan, I don't know. Det er vel en af de sådan, T100 skins, jeg kommer til at bruge mest. Bare fordi det er simpelt, men jeg synes bare ikke, det ligner et T100 skin stadig. I don't know. Shotgun, please. Nope, det var en hunting rifle. Det skulle også næsten se godt. Okay, det vil han ikke have. Det er mig. Mit kæld. Også mit kæld. Ah, en shotgun. Også skjold. What he did. Fuck. Jeg er død. Ja. Okay. Ja, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Jeg er nødt til i hvert fald skate top 10 til at slutte med. Når jeg har været i top 10, så lige meget med at komme på 10. plads, komme på 2. plads, måske første, hvad end jeg gør. Så jeg skal bare i top 10. Så må det være fint. Ej, jeg choker så meget i dag, det er da helt vildt. Nogen skal jo gøre det, jeg gør det så andre ikke gør det. Jeg er faktisk en sød dreng. Ja, det er en lærer, men jeg kan høre bag mig. Det tror jeg nok, det er. Så står du herude og kigger. Hej! Bye bye. Oh shit. Det igen. Okay, what the hell? Skader min shotgun heller ingenting. Hvad er det, jeg laver? Og hvorfor skader min shotgun ingenting? Hvordan rammer det der ikke i hovedet? Dommer. Okay. Ah, den nye her. Ui. Den vil jeg gerne prøve. Der er en der og en der. Der og der.
Eller hvad? En Cactus Ranger ham der. Han har ikke meget liv. Der var han. Okay, slap af, man. Okay, hej har du også. Oh, shit, der fik jeg da flækket. Hvor er han af? Yay, min boost-taktik virkede. Oh shit. Hvorfor? Oh my god. Nu kommer ham den anden, selvfølgelig. Why not? Oh fuck. Ja, jeg fortsætter som jeg plejer. Ja. Hvor fanden tror du det er henne? Oh fuck. Oh shit. Og der er en anden også. Oh my god, jeg er så... Bliver ved, hvorfor bliver ved, hvorfor bliver ved? Endelig var det ikke mig, der døde lige opspåren, det var en anden. Finally, nu er det gået min vej. Oh my god. Thank you. Oh shit. Ja, yes. Det er det. Jeg elsker ham i shotgun stedet før. Oh my god. Jeg lige prøver at bruge det her, tak. Jeg kan ikke matche det her, hvis du kunne være sød. Then I wouldn't mind. Jeg skal da love for, at der er action hele tiden lige pludselig. Uff. Dommer, hvordan rammer de der skud ikke? I don't get it. Den launcher den. Why? Og en lang fejl. Oh my god.
Har I lov til det? Du mangler træet det andet. Oh my god. Endelig liv. Føg nu bare. Åh, oh, tak. Jeg fortjener ikke at leve, men yes. Og der var en, der døde. To døde. Jeg er i top 10. Han havde ikke mod liv. Hvor er det pludselig meget bedre? Au. Nu tænker jeg ondt. Fuck. Det opsummerer jo min dag meget godt, kan man sige. Oh my god. Jeg havde ikke re... Nej, jeg havde ikke re-play. Havde jeg re-play? Så faktisk, jeg havde. Jeg havde re-play. Ej, hvor er jeg dum. Jeg er også sikker på, at jeg smed min boo for re-play. Nå. Ja. Det var da et udmærket game. Trods lige ja, lavet en typisk kønne til sidst, men sådan er det jo nogle gange. Hvis I kunne lide videoen, så smid hjertens gerne en like, det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og hvis I ikke allerede abonnerer på kanalen, og I godt kan lide, hvad I ser, trods jeg er en bot, så må I også gerne abonnere på kanalen, det vil jeg også sætte stor pris på. Men så ses vi bare næste gang. Hej hej.